Navi, jeg har lige stået op. Det kan I nok godt se. Hvis jeg åbner min julekalender. Jeg glemte at lave en video i går. Jeg har simpelthen ikke tid til det. Jeg skulle have en legetøj. Jeg skulle i seng. Jeg var alt for træt. Jeg kunne ikke noget den dag i går. Men så åbner jeg bare to i dag. Så de åbnede lige i går, for jeg kunne se det. Men jeg åbner min anden... Nej, det var ikke. Jeg skravede min skravhjul. Så skal jeg bare lige finde toren. Den er heller ikke åbnet nu, og den skal jeg lige åbne. Hvis jeg overhovedet kan finde den. Ej, jeg havde at finde sådan, hvor de er. Der var den. Der. Jeg tror, det kan glæde ud. Det var toeren her. Det her fik jeg toeren. Så nu er det træerne, nu ved jeg noget om det andet. Og det står også lige spejlet ved jer. Hvad er det? Det er sådan noget, jeg ved ikke, hvad det er. Men kan jeg lige sige, at jeg fik af næsten? Det var en nattel. Nej, jeg manglede det faktisk. Jeg fik underbukser. Hvem får underbukser af næsten? Det gjorde jeg faktisk også sidste år. Okay, jeg ved ikke, om I kan se det, men det er sådan noget lidt med. Jeg tror også, det er tykt om i. Det her ved jeg seriøst. Det er sådan noget lignende, og det er sur, tror jeg, det hedder. Ja. Det var for den her video. Vi ses i næste video. Må jeg åbne min julekalender? Jeg gør det helt indtil 24. december. Og så må vi se, om jeg filmer 24. december. Når går morgenen ud. Men vi ses i næste video. Må jeg åbne min julekalender. Hej!